Hjælpeverber i engelsk. Hvordan bruger man hjælpeverberne korrekt? Hjælpeverberne be, have og do har alle 4 hovedformer: navnemåde, nutid, datid og kort tillægsform. De 3 hjælpeverber bruges som hjælp til at danne 5 tider. Den passive dannes ved be plus kort tillægsform he is killed. Udvidet tid dannes ved be plus ing-form he is working. Før nutid dannes have plus kort tillægsform he has worked. Før datid dannes ved have plus kort tillægsform he had worked. Do-omskrivningen dannes ved do plus infinitiv did he work. Når man skriver før nutid og før datid, skal man altid bruge have, has og had plus kort tillægsform. På dansk bruger man både at være og at have som hjælpeverber. Eksempel: før nutid er rejst, har købt. Før datid var faldet. På engelsk bruger man altid en form af to have. Eksempel: før nutid has gone, has bought. Før datid had fallen. Så på engelsk bruger man altså hjælpeverberne be, have og do til at danne passiv udvidet tid, før nutid, før datid og do-omskrivninger.